altså. Vi skal have hej altså. Vi skal have 200 likes. Det skal vi. At hvad har I smagt med Primen? I skal sige det til mig. Og hvad har I det? Men vi skulle... Og hvad skulle jeg ikke? Det var min mor. At vi skal have 100 likes. Nej, 2100 likes skal vi have. Og I skal også sige det til mig. Hvad har I smagt med Primen? Sig det til mig. Og hvis I vil ikke sige det, eller bare sige det. Men I skal også like the button, og så bare gå videre. Så skal vi bare gøre det alt. Så skal I bare... Det ved jeg ikke. Men nu siger jeg farvel. Bye bye.